Hey guys, my name is Alday and I'm here with Victoria and we're gonna do the YouTube challenge. What should we start with? We'll just start with the blindfolded makeup challenge. Let me just use my shirt. Okay, fair. Ja, du kan bare tage det. Så. Okay, det her det bliver kraftfokus. Okay, we have almost everything here. We have a lot of eyeshadow. Probably not a good idea to put nail polish at her lids or something. But she has a lot of makeup. Jesus. Okay. Nope. This is gonna be awkward. Det går godt, vel? Nej. Okay. Jeg kan se nedad, men jeg kan ikke se ansigtet eller noget. Start off with this thing. I have no clue what this is. Just gonna say it's lipstick. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg tror ikke, det er læbestift, det er til at dække randerne under øjnene. Det må jeg jo ikke vide. Excuse me, it's for our Danish taking over here. Okay. Jeg kender lugten af det her. Sådan der. Jeg ved ikke, om jeg stoler på mig selv ikke mascara for dig. Det tror jeg heller ikke. Luk øjnene. Har du lukket øjnene? Ja. Jeg glæder mig til at se dig. Okay, det er snak. Okay, har du sat den ned på gulvet? Ja. Den der, den duer ikke. Det er andre. Det her. Kan jeg glæde mig det her? Hvad er det gået på? Det her. Se bare, hvis jeg skubber den til dig. Det må du gerne. Ja. Okay, der var det første der. Okay. Okay, det er øjenskygge. Jeg er helt sikker. Okay. Luk øjnene. Jeg sætter det sikkert helt forkert på. Hvor blev den af? Den er... Hvad er der? Jeg tror faktisk ikke, man kan se os. Sådan der. Jeg åbner den igen. Kan du ikke åbne den? Jo, sådan der. Okay, jeg tror det er den her farve. Den fylder bare på. Ja. Okay? Ja. Jeg håber... det er da ikke fint nok. Jeg kan mærke det næste der. Der var et eller andet. Der var noget i et boks. Skal jeg åbne? Ja tak. Der. Der er så 2 sekunder, så bruger vi den her. Okay. Jeg går ud for din øjenskygge så. Den der, ja. Tror jeg nok. Jeg ved det ikke. Jeg har fornemmelsen, at jeg laver det helt forkert.
Okay. Sidste skridt, det er ned til læberne. Nej, det har jeg ikke lige gjort. Tror jeg det nok. Har jeg det? Nej, jeg ved det ikke. Okay. Det kunne lidt være noget lidt. Det var ikke det, der var. Hvad var det? Det var med piller. Okay. Ja. Sådan der. 3, 2, 1. Beauty in herself. Okay. Så det her lige væk. I think we're gonna take the balloon challenge next. Okay, if you don't know what that is, you have to hurry up and blowing the balloon. Can't see. Hurry up blowing the balloon and then hit the other in the head. 3, 2, 1. No, I don't want to be hit in the head. Okay, she won. It was quite easy, I think. I cannot find the balloons. It's just not possible for me. Okay. I think there's only one challenge left, and that's the cinema challenge. Am I right? Or am I right? Okay. So we have a towel on the floor, real old school in High School Musical. Okay, sure. Kan jeg godt få den ned? Okay. For meget. Oh, okay, have lidt mere. I'm so scared. I don't want to do this. Hurtigt. It smells very good. It smells. No! Look at my head. Ooh. This is what just happened to my face. I just Mom. Yep. Cinnamon challenge. 3. Oh shit. 2, 1. It burns. Gross. Give me something to spit on it. It looks like that was gross. Jeg kunne faktisk holde ind i ret lang tid, synes jeg. Indtil du startede med at grine. Oh, it looks like poop. Det ligner seriøst lort. Prøv at se det. Jeg klarer den faktisk godt, synes jeg selv. Thank you guys so much for watching.
But voice crack.